Ja, de 2 seneste, ikke? Mod Go Ahead Eagles. Jo. Ja. Og hvis man skal tælle sejre, ja, så har de 2 sejre ud af deres seneste 8 opgør her, hvor Nwanetti gør det. Om ikke færdigt, så tæt på. Martin Ødegaard med en scoring til 4-1. Kan han få in en boll därifrån, skickar den förbi Ledsman till Rice som möter. Declan Rice lyfter den här av i Timber, och det ska vara en holländare som gör mål i Holland. God bold her til Louis Skelly. Godt spillet, Nwanetti, 2-0. Klapper den op i nettaget, 17 år. Tomou, aqui já tomou 2 e pode tomar o terceiro aí já já. Olha o Timber, o autor do primeiro gol, sinalizou para o Nwanetti. Passa, meu filho. O Nwanetti não passou, ele tentou bater. Foi travado, caiu na área, briga Merino, Timber levanta. Flamengo trava, acabou ajeitando pro Merino! Gol! Scoret i weekenden senest. Og han tror sikkert her, når langt på straffesparket, og så er stillingen 1-3 på Philips Stadion. Ja, super godt sat ind. Ja, de 2 seneste, ikke? Mod Go Ahead Eagles. Jo. Ja. Og hvis man skal tælle sejre, ja, så har de 2 sejre ud af deres seneste 8 opgør her, hvor Nwanetti gør det. Om ikke færdigt, så tæt på. Martin Ødegaard med en scoring til 4-1. Calafiori og Trossard. Der ligger Trossard, 5-1. 2 mål på. Ja, hvad der går her i et minut.